Velkommen til Love Fitness. Vi har fire, eller dag 4, uge 4. Det er en cardio burst. Vi kører 11 forskellige cardio øvelser. Så derimellem ligger der en mave cardio. Sådan lidt, der er ikke, det er ikke en stille rolig hygge hejse mave træning. Det er benhårdt mave. Så det bliver en lår balle core mavemuskel. Brutal insanity cardio burst. Så er du advaret. Den var 22 minutter. Det er 10:50. Og jeg bruger ikke noget udstyr, så det er sådan set bare dig selv. Ikke, så du kan også lave den her på ferien. Du kan lave den i sommerhuset. Du kan lave den i haven om sommeren. Du kan lave den på rapoet om vinteren. Der er ingen undskyldning. Det er bare at komme i gang. 10:50. Jeg er allerede en lille smule skræmt, for jeg synes, den lød hård, bare da jeg planlagde den. Så vi går i gang. Den starter lige med 10 sekunder. Og den første er en sprint run. Det vil sige, I laver sådan lige en turbo løber på stedet. Og selvfølgelig med lidt knee raise samtidig. Så har vi sådan en plank, hvor vi har en bred planke, altså bred med fødderne. Så går man ud med det ben til den ene side, og så det modsatte cross under. Stor bred skridt. Log jumps. Der gør man det, at man hopper over ligesom noget højt. Så begge knæ op. Op, op. Op, op. Hvis det kan hjælpe at have noget liggende, så man har en fornemmelse af, at man hopper over noget. Med en lille ekstra twist på. Man kan bare lave almindelige frogger. Eller man kan lave, når man hopper tilbage, tap skulderen. Thank you.
indånder. Side jump lunges. Hvis I kan, gerne på ydersiden. Kom godt ned. Ned i benet. How low can you go? Scissor, hold. Hold, det vil sige, hold et ben oppe, hold et ben over gulvet, spænd i maven, hold den. Jeg støtter mit hoved, fordi ellers så ligger jeg og spænder rigtig meget i halsen. Sørg nu for at spænde op. Lad være med at ligge hernede. Kom op. Hæld skulderbladene fra gulvet. Jump tucks. Jeg ved, du elsker dem, Gitte. Go, go, go. Du er vild med dem. Så ned her. Igen. Hold den. Igen. Go. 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 Fortsætter bare, hvis I synes, I ikke lige har brug for en pause. Så det siger så hold til den anden side. Jeg ligger ikke og flår med armene. Holder bare lige hovedet, så jeg ikke ligger og spænder alt for meget i halsen. Go. Der er 9 sekunder. Kom så. You can do it. 4, 3, 2, 1. Squat and knee lift. Så en squat og en knee lift, hvor I kører skrå, så I bruger de skrå mavemuskler. Godt ned i knæ. Ned i knæ. 90 degrees angle. Hælen i.
Kommando. Ned, ned. Modsat arm ned først. Hold op. Star jump, star plank. Så det man gør, det er, at man er hernede, hopper op, kommer ned her, hænderne i, ud med benene, ind igen. Hop op. Fortsætter bare. Run through. Fortsætter bare. Hold op, jeg vil være træt. Burpee, lunge. Så man laver en jump lunge. Ind og samle. Ud, ind. Modsat. Samle. Ud, ind. Den er lige sådan noget. Fortsætter. Planke. Cross under feet touch. Ej, krop er færdig. Sekunder.
skater and sidekick. Så vi hopper over. Hopper over. Hold da magle. Ned her. Så I løfter table op. Så kører I ind under med hænderne. Bagdelen. Sørg for at få den bagdel op. Jo længere ind under bagdelen kommer her i svinget, jo hårdere bliver den for skuldrene og for mavemusklerne. Så hvis I bare kører hertil, bliver den selvfølgelig ikke så hård, som hvis I kører den ind under der. Low jacks. Man kan vælge, om man tager en håndvægt, eller om man bare vil køre den uden. Og jeg kører den uden. Jeg kan eventuelt tage armene bagved her. Så jeg får ret ryggen. Side plank. Man kan vælge, om man vil lave den med strakt arm eller på albuen, og om man vil have knæet i gulvet. Så man løfter knæet og ud. Løfter knæet og ud. Husk at holde op her, at I ikke falder ned. Løft op. Tre lunsjob. Et kick. 1, 2, 3, spark frem, skifte igen her, 1, 2, 3, spark op, 1, 2, 3, spark op. Side plank til den anden side.
og tilbage. Presser jeg det en lille smule opad og bagud. Så man lige får ballen med os, samtidig med at I træner de skrå. Så er det bare en slags skater, med hvor man står her, eller surfer, hånden ned på ydersiden af foden. Rider på bølgen. Husk nu, ned i knæ. Ned i knæ, bagdelen ned. Min ben syre. Sidste mave. Side crunch, hvor I skifter mellem højre og venstre side. Løfter op, drejer rundt uden at skulderbladene rammer. Drejer rundt. Så det er egentlig kun lige den midterste af kroppen, der rammer. Jeg håber, du synes, det var sjovt at være med. Jeg beklager lidt, at jeg var lidt død i sværen. Men jeg optager ikke videoen om, og jeg kan jo også vælge ikke at vise den. Hvor de så bare selv skal finde på en træning. Men det gør jeg ikke. I får den, så I også kan se, at jeg også nogle gange kan være træt. Og at det er helt okay, og at man jo selvfølgelig presser så meget, som man kan, ud fra de forudsætninger, man træner den dag. Så selv hardcore trænere kan også have nogle dage, hvor det ikke kører optimalt, men hvor man bare føler, puha, den er tung i dag. Men igen, jeg gennemførte det, og jeg gjorde det så godt, jeg kunne i dag. Det vil sige, jeg har jo presset mig selv så meget, jeg kunne i dag. Og det er jo alt, hvad jeg beder om. Det er, at man presser sig selv ud fra den forudsætning, man kommer med. Så giv den maks gas derude, og vi ses snart igen til en ny omgang af onde, onde øvelser. Hej.